Vi laver en byttehandel. Jeg får min vare, jeg får 3 pakker smøger, så får du en økse. Ja! Ah! Hey! Martin. Musa. Er det her din første store vandretur? Nå, ja. Første vandretur. Har I fundet ham? Ikke andre. Hej. Han skulle på noget teambuilding med sit arbejde. Har du boet her i lang tid, eller? Jeg har boet her i... Et års tid, eller sådan noget? Nej, jeg har boet her i 10 dage. Nå, okay. Ja. Vi er mænd. Vi egner os faktisk slet ikke til at leve sammen med nogen. Er du skæv, eller? Der er ikke noget mystisk ved Martin. Han er modlig. Nej. Jeg har sgu prøvet alt muligt. Jeg har prøvet løbeklub på en halv Ironman. Men jeg har ikke kunnet mærke noget. Her kan jeg mærke noget. Wow. Den kraften, som du har, jeg har denne. Det er helt unikt. Hvad laver han? Slip ham! Sæt dem byrder! Hold kæft! Hvad er det for noget tøj her? Enten så er han blevet sindssyk. Ja! Eller så er han også en del av en ring av internasjonale narkosmuglere. På med gummistøvlene, inn og lete etter dem. Jeg sidder lige i møde lige nu.